I hope so. Otherwise, otherwise you will fit on very young people. It's nice to Simpelthen have Det er dejligt at se så mange mennesker herude i skoven ved stenen. Vi har trukket den lige en lille anelse, fordi at så passer det med den tidsplan, vi har lagt. Så det der sker lige om øjeblik, det er, at vi skal have fanen ind, så vi kan godt lige have bare lige sådan, så der er plads. Og så kører vi ellers programmet herude. Giver. Se ja, id. Før fanen ind. Ben, brev! Disse fly fra Flyvehjemmeværnets flyvende delinger netop har passeret os i lavt højde, kommer også for 65 år siden 2 fly her over i lav højde, med en fatal udgang for det ene fly og dets 2 piloter. De 2 Mosquito-jægere fra Royal Canadian Air Force Eskadrille 418 havde været på en mission ind over Danmark, hvor de blandt andet havde nedskudt en tysk Messerschmitt-jæger og angrebet et tog. Da de kom ind over Gribskov, gik det galt, da den ene Mosquito med Flying Officer G.J. Allen og Flight Lieutenant R.H. Thomas ombord kom for tæt på de høje træer i Gribskov og styrte ned præcis på dette sted kl. 17:15, hvor flyet brød i brand, og de 2 flyvere omkom. I Danmark findes der mange minder om nedstyrtede fly fra 2. verdenskrig. Mange andre tragiske skæbner udspandt sig, og mange af dem var med meget større fly og meget større besætninger. Men i dette tilfælde, der har vi en særlig forpligtelse til at mindes og ære de 2 dræbte flyvere. Ved mange af de styrt, der blev de dræbte identificeret og begravet på den stedlige kirkegård. Og i den første del af krigen foregik det endda med fuld militær honør fra de tyske tropper. Men i modsætning til mange af de andre, er der ingen, der ved, hvad der blev af de 2 lig fra Mosquitoen. De fik ingen æresbevisninger eller en anstændig begravelse. Ingen familie eller venner kunne siden dvæle ved deres grav. Det nærmeste, vi kan komme, det er denne mindesten, der er sat præcis på det sted, hvor Allen og Thomas omkom, og hvor under resterne af flyet stadig ligger. Derfor er det også en særlig glæde for os, at den ene flyvers niece, Mrs. Frances Petito, og hendes mand kan være til stede her i dag og repræsentere familien. 2 unge mænd på 22 år omkom her, inden de rigtig var kommet i gang med livet. De døde for en sag, som man nok har lidt svært ved at forstå, når man kun er 22 år. Men uendelig mange mennesker har siden haft grund til at være taknemmelige for vores allierede, og dermed også Allen og Thomas fik nedkæmpet det brutale styre, der havde besat Danmark og en lang række andre lande. Vi tager for givet, at vi har her i vores, at vi har frihed
og vores demokratiske rettigheder og pligter. Men mange steder i verden har man ikke denne frihed og demokrati. Mange steder må folk udkæmpe en livsfarlig kamp for at opnå alt det, som vi tager for givet. Efter svære overvejelser deltager militære tropper fra en række demokratiske lande ofte for at prøve at sikre disse mennesker en bedre tilværelse under trygge rammer og skabe ro i området. Danmark er også med i forreste linje og har også måttet betale en høj pris under kampene i Afghanistan, hvor vi kæmper i tæt samarbejde med tropper fra Storbritannien og Canada, de lande, som også hjalp os under 2. verdenskrig, og som også har bæret os med deres tilstedeværelse her i dag, i form af militærattachéerne fra den britiske og den kanadiske ambassade. Mange millioner mennesker omkom under 2. verdenskrig, og navnene forsvinder nemt i mængden. Hver eneste dræbte menneske efterlod sørgende familier og venner. Og det gælder også Flying Officer Allen og Flight Lieutenant Thomas, der blev dræbt på dette sted, langt fra deres land, langt fra deres familier, og dermed ofrede deres liv i kampen mod nazismen og medvirkede til Danmarks befrielse. Derfor skylder vi dem al ære og respekt ved hvert år på dette sted og mindes deres indsats. Jeg vil bede jer sammen med mig mindes Flying Officer G.J. Allen og Flight Lieutenant R.H. Thomas. Loved her faithfully, didn't talk about it much, but died to keep her free. He left a happy memory with everyone he knew. Had you known this boy of ours, you would have loved him too. Memory of my uncle, John Allen. Inden for tidsplanen. Vi er nu færdige herude i skoven, og skal finde busserne igen, så de inviterede kan komme til museet og fortsætte festlighederne. Mange tak for fremmødet i skoven.
Det var rigtig, rigtig dejligt at se så mange mennesker ved Flyverfilmen den 30. september 2009. Tak for kommet. Det var til videre festival af dag. Hold! Sidst du var heroppe, det var mig, der var det var jo. Ja, det synes jeg godt.